Noget, jeg synes er vigtigt at øh, få slået meget fast omkring det her, netop i forhold til at forstå de her folk rigtigt, netop i forhold til den der med at sætte sig over det ind i, hvad er det egentlig, de siger og mener. Øh, så synes jeg, det er meget vigtigt, at man holder fast i, at, at der er tale om tvangspræget adfærd. Og netop som jeg var inde på, det er ikke bare at øh, der er nogle tilfældige tanker, der kommer igennem hovedet. Det er virkelig noget med at være fanget i tingene. Og være alvorligt fanget i tingene. Og øh, altså øh, det vil sige, at, at at alle mulige tanker, jamen altså, lad være at blive forskrækket over dem. Øh, og så også altså, sådan noget som at når der er er, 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 så meget, altså hos Kaplan især, men det kommer også lidt hos alle, det der med, at sådan scenarier og stille scenarier op og have nogle forestillinger om ting, jamen det er ikke det, at man gør sig forestillinger i sig selv, der er noget galt i. Altså, det er, når det bliver en tvangspræget lidelse, hvor man virkelig er fanget i det, og det virkelig hæmmer ens liv og livskvalitet. Det er noget møg og derfor så, så er det nogle ting, som altså, man ser i en eller anden film, hvor at, at der, der, der er nogen, der planlægger et kub, og man bliver sådan reddet med af det, og, og synes, det er spændende. Ikke? Og et eller andet sted, så, så er der også lidt klart i den, ikke? Og, og, nej nej, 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 nu kommer den betjent der på sin runde, og opdager han dem og sådan noget, og hvor man jo egentlig en lille smule er ved at begynde at holde med de her forbrydere og, og et eller andet sted har det lidt klart i den, ikke, øh, øh, og, og det er bare sådan noget med at være revet med af spændingen, altså det, det betyder ikke, at, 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 at så har man altså, har man altså et dybtlæggende ønske om at være røver, og, og har måske endda tænkt sig at blive det, og, øh, øh, og muligvis så giver man sig selv til at planlægge et kub, eller, eller også så tør man ikke, men ville ønske, man tog, og det er ikke det, det handler om. Altså, det er bare noget med at blive reddet med af spændingen, og så, og, så lever man med i dagen film. Og det er faktisk godt, at man kan det. Fordi at, at det er noget med indlevelsesevne at gøre. Og det er så også det, der er grundlaget for empati. Og øh, hvis nu en eller anden god ven sidder og fortæller om, at der er et eller andet, der er rigtig svært her, og det er så ikke lige noget, man selv har prøvet, men at man har den evne til at tænke sig ind i nogle andre ting. Altså det er jo faktisk det, der gør, at man kan sige, og oh ja, det, det kan jeg godt se, det er sgu en svær en, det er en dum en, du er havnet i der, ikke? Øh, så det er faktisk en positiv evne. og faktisk et eller andet sted synes jeg både hos Allen og Kaplan, at man kan spore noget i tænkningen, der leder i retning af, at de fleste ting faktisk er øh, som udgangspunkt noget positivt, men så på en eller anden måde kan komme sporet, kan komme ud på nogle sidespor, og øh, og der er noget der kan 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 kan, kan gå galt. Øh... Og så, at, at det kommer til at virke på en måde, der er modsat hensigten. Og at for eksempel noget så grundlæggende positivt som indlevelsesevne, altså kan, kan føre til, at, at man bliver helt fanget i nogle forestillinger om et eller andet mærkeligt. Og øh, øh, altså slet ikke kan rive sig ud af de forestillinger, helt er indviklet i dem og så bliver det farligt men altså det er jo ikke det der er tale om i den almindelige hverdag og fordi man sidder og bliver grebet og revet med af en, af en god af en spændende film øh, og det handler jo øh, om netop om øh, evner der er rigtig gode at øh, kunne have, have have nogen relation til andre mennesker øh, og så, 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 så er det klart, at altså skuespillere forfattere og sådan nogle folk, de er jo nødt til at have det i udbredt grad. Skuespillere skal leve sig ind i andre mennesker og skal fremstille et menneske, der måske er meget anderledes, end de selv er privat. Ikke? Og igen, forfatteren skal også leve sig ind, ind i nogle personer og i nogle ting. Ikke? Altså, øh, George Simenon fortalte på et tidspunkt i et interview om, at jeg mener, det var hans datter, de hængte mig ikke op på det, det kan godt være, det var en anden af en nær pårørende, men jeg mener, det var hans datter, som bemærkede, at øh, at øh, når han var i gang med en roman, så kunne hun faktisk se på ham, hvordan hovedpersonen var. For hvis for eksempel hovedpersonen haltede, så begyndte han at halte. <laughs> altså, så meget levede han sig ligesom ind i sin hovedperson, ikke? Eller hvis hovedpersonen havde, havde en hængende og rundrykket holdning, så blev han lige pludselig hængende og rundrykket og sådan nogle ting, ikke? Han levede sig så meget ind i sin person ikke? Øh, men altså, øh, det er jo ikke det, de skriver om, de her folk. De, de, de taler om noget, som er en besættelse. Simpelthen en veritabel besættelse. Og, og, øh, hvor det altså er blevet så voldsomt, så det simpelthen styrer folks liv. Øh, og øh, det er altså en forskel, som jeg synes, det er meget vigtigt at gøre sig klart for at undgå nogle meget, meget uheldige misforståelser.